bruger penge. Også bruger penge på sådan ekstravagante ting. Og det er ligesom det sjove. Og det er der mange, der ser. Og så tjener han flere penge. Og så kan han give flere penge væk. Og så er der flere, der siger det. Det er jo sådan i sig selv et lidt sjovt hjul. Det, der er mindre sjovt, er, at der tit bliver lavet underholdning af, at folk ingenting har. Og så er altså den video her, som er sådan den seneste i en serie, hvor han har spist enormt dyre ting sammen med sine venner. Det er godt æg, også. Jeg har kommet. Jeg er galt i dag. Kom stærk. Så blev klokken sgu faktisk egentlig mange her, faldt i søvn på sofaen, efter vi havde fået en dejlig familiefrokost med lidt rugbrød og noget. Så har jeg egentlig bare lagt og sovet. Det er min forældres sofa, og jeg ved ikke, om du kan genkende til det her, men min forældres sofa i hvert fald. Når man ligger sig på den, så falder man altså i søvn. Det er sikkert som ammen i kirken. Så nu vil jeg lige have min bil fundet. Og åbne den, så jeg kan begynde at pakke lidt ned. Og så, så går turen hjem til Valby. Ej, altså, det er godt nok forfærdeligt at se om alt det der med Kabul og Afghanistan og alle de her ting. Jeg synes godt nok, det er for sindssygt en verden, vi lever i, at vi kan bruge så lang tid på at være et sted og prøve at involvere os. Og så siger det bare bum, og så... Ja, så er det hele på vej tilbage. Det er ærgerligt. Man bliver sgu sådan lidt sørgmodig, når man tænker på alle de skæbner. Ja, det er forfærdeligt. Spændende er vel et forkert ord at sige. Det er jo ikke spændende at se, hvad der kommer til at ske, men jeg håber i hvert fald, at der... Må det ikke, der kommer til at ske et eller andet? Det kan man kun håbe, ikke? Nå, nu vil jeg hente den bil, så kan vi få pakket ned, så vi kan komme østpå. Ej, nu regner det. Der er ikke noget bedre end lyden af regn under blade. Det kan man garantere, det er fucking mørkt. Men her kan man lige få lov til at strække beneren. Og det vil jeg gøre. Jeg har kørt i regnvejr stort set hele vejen. Det er lige tørvejr nu. Så det er ret fedt, man kan se, lynene slå ned ud over havet. Så jeg glæder mig til at se, om der er lidt. Det er godt nok stillet lidt af nu, så der kommer nok ikke så mange, når jeg nu kører
køre over Storebælt. Det kunne være meget fedt, hvis det var. Det har været nogle dejlige dage hjemme ved, hjemme ved de gamle. Nu har jeg en uges ferie tilbage. Det bliver dejligt, hvor vi skal fejre, hvad hedder det, Cindy. Så det bliver også godt. Det bliver skønt. Åh, der kom lidt lyn. Så er det. Fedt. Så det bliver rigtig fint. Det glæder jeg mig rigtig meget til. Det var en stor ting i dag, synes jeg. Det rørte mig lidt. Det gjorde det. Jeg er blevet sådan en føleen på mine gamle dage. Så jeg må indrømme der, da jeg lige sad i kirken lige 2 sekunder, der blev jeg sgu lidt sådan ramt af... Ja, der blev jeg glad. Altså, der græd jeg lige lidt, faktisk. Det gør jeg tit. Det er virkelig noget, som der sker ofte og ofte efterhånden. Men det synes jeg bare var stort, og det var en smuk fortælling, præsten havde til de unge konfirmander, og det var en stor dag, og så var der jo også mange andre tanker, som den alt overskyggende er jo den her med, at min nieces mor og min bror, altså hendes far, er ikke sammen, men så er det blevet bestemt, at min niece ikke må have festen for hele hendes familie, som jo så tæller 2 sider. Og kæft, for synes jeg egentlig, det er synd. Altså, det er ikke synd for mig, og det er heller ikke synd for min bror, men det er synd for min niece, synes jeg. Og det synes jeg er svært. Det synes jeg er svært at bearbejde, og det synes jeg er svært sådan at gå og tænke på, hvad kan man så gøre, og hvorfor. Jeg synes meget sådan... meget sigende, så snakkede præsten nemlig også om det her fra Carstens brev til korianderne, eller hvad det nu hedder. Alt sammen, jeg er ikke så meget inde i stoffet, men jeg synes, det er nogle meget gode fortællinger. Snakkede han jo det her med om at kaste den første sten, ikke? Den, der kan sige sig uskyldig i alting, lad vedkommende kaste den første sten, og så bliver der så ikke rigtig kastet nogen sten derefter. Det synes jeg måske godt, man kan tænke lidt over i den forbindelse. Jeg synes, det er vildt, hvordan mit... Jo ældre jeg bliver, jo mere usikker bliver jeg på alting. Og meget mere skråsikker, da jeg var yngre. Jo mere usikker bliver jeg hele tiden på, om det er mig, der begår fejl. Og det er det sikkert. I mange tilfælde er det mig, der begår fejl, men i nogle tilfælde er det jo også andre. Og den her skildring på, hvornår skal man løbe med, at man skal holde på sit, og hvornår skal man slippe og være lidt mere forgivende og lidt mere ydmyg. Hvornår skal man ikke finde sig på, at man føler lidt, man bliver trådt på? Og hvornår synes man selv bliver uretfærdigt behandlet og sådan nogle ting? Det kan jeg godt stille en hel masse over. Jeg er usikker. Jeg er usikker på, om det, jeg gør, er rigtigt nok, eller om jeg kommer der som godstog. Jeg er usikker på, om det jeg gør er, om det i virkeligheden er godt nok, om jeg er så god en person, som jeg bør være, om jeg gør tingene rigtigt. Jeg tror bare, jeg er usikker for tiden. Det bliver også en lang snak. Nu vil jeg tisse, og så vil jeg sætte mig ind i bilen, og så vil jeg køre hjem. Så vil jeg give Cindy en kæmpe krammer. Og så vil jeg få redigeret de her vlogs, og jeg glæder mig til at se, om kameraet det er fuldstændig, som jeg gerne vil have det. Det håber jeg, det er. Og så håber jeg ellers bare, at du har det godt, og du har nyt at følge med, og at du vil gøre alle de der ting, man nu skal gøre. Jeg burde faktisk der starte med at sige de der ting. Det virker åbenbart. Det jeg vil dog sige til dig, hvis du har kigget med indtil nu, hvis du har været en af de få rå, der har kigget med indtil nu, så vil jeg bede dig om at tjekke, om du faktisk er subscribet til mig. Det kunne være meget sjovt at prøve på at få den kurve til at stige i stedet for at falde.
Det vil jeg sætte pris på. Vi ses i en anden video, som altid er kommentarerne åben. Det er fuldstændig legendarisk, når I gider at lægge en kommentar, så det bliver jeg rigtig glad for, hvis I gør. Og ellers er der ikke andet tilbage til end at sige, at I alle sammen, det er gammelt, det er old school det her, I alle sammen, I må holde jer lækker. Og så skal jeg slå.